Hej og velkommen til denne her lille binde-video. Jeg står og skal afsted til Sverige nu her med familien og har fået lov til at tage min fluestang med. Så hvis jeg kommer forbi et eller andet sted, på den tæk måske, så kan jeg lige få lov til at kaste. Og i den anledning, så kan jeg godt lide lige at have et par friskbundet fluer med. Selvom jeg har masser af fluer på lager, så er der et eller andet med, jeg skal altid lige have bundet. Jeg mangler lige at binde lidt. Så jeg lige sat et kamera op og bundet den. Og filmet en lille bindesession, så hvis du kunne tænke dig at følge med i, hvordan man binder denne her flue, så se med her. Som sagt, så skal jeg til Sverige her i sommerferien, jo, og så lige kommer vi forbi noget på den take. Så jeg tænker mig at binde en stor streamerflue, jeg skal prøve at have med. Jeg har masser af fluer, men det er altid sjovt lige at binde lidt nyt, noget friskbundet at have med. Så jeg tænkte mig at binde en lidt stor streamerflue. Jeg er ikke så perfektionistisk med et fancy stik og alt muligt fancy trådhold og sådan noget. Det begyndersæt, jeg starter med, det har jeg skiftet ud en gang til et nyt begyndersæt, fordi det virker fint til det behov, jeg har med. Altså. Og man kan binde fine fluer på begyndersæt. Det vil jeg i hvert fald prøve. Nå, jeg starter her med at smide min tråd på min krog. Sådan der. Jeg lægger lige et lag hele vejen ned, så vi får et godt underlag, godt solidt underlag. Trækker lige snoren eller tråden af, så vi ikke har den siddende der. Så har vi sådan et godt underlag til at binde på. Og den skal have nogle gode, store kuglekæder. God gammeldags kuglekæder. Og dem vælger jeg at montere på undersiden. Så jeg sådan er sikker på, hvilken ligger på undersiden af krogen, og ikke på oversiden af krogen. Den binder jeg ind sådan der. Og de har det med at løsrive sig nogle gange, så en lille klat superlim på. Og så lige baglængs igennem den, og så kører lige nogle tørn oven i superlimen og lader den komme ind i knuden der. Og så tilbage. Så de sidder nogenlunde fast, ikke? Så skal jeg have et underlag. Jeg kunne godt tænke mig at få noget sådan et rainbow. Det er sådan noget rainbow flash ting, der er spundet. Det laver jeg som en krop derhenaf. Fordi den skal have en krop og så lige lidt vingeværk. Således. Jeg binder mit materiale ind hele vejen op langs krogen faktisk. Det gør jeg for at få et lige stykke. Så den er mere sådan ensartet i tykkelsen, fluen. Lige omkring krogspidsen der. Og så lidt deroppe. Og så er det bare tørne. Og det her, det er sådan noget, der filtrer fra hinanden. Så man skal lige holde lidt styr på, at det ikke glider helt fra hinanden, men at man får sådan et lidt forskelligt regnbuefarve deroppe. Og lige se, vi skal have lidt mere på her. Vi behøver ikke så meget plads igen til de sidste materialer. Det er ikke en så vanskelig flue at binde, den her. Og jeg har haft sådan rimelig godt rimelig succes med lige med denne her. Det her mønster, det har sgu fanget mange fisk. Det har det altså. Så jeg snipper af. Jeg har ikke nogen saks, den har fået forlist et eller andet sted. Det er sådan, jeg er. Sådan. Så skal alle mine materialer, de skal bindes på heroppe på toppen. Så man har lidt svært ved at binde noget på under neden. Det jeg godt kan finde på at gøre, i stedet for bare at have den helt sort som tråden, det er lige at lave en dubbelnøkke. Således. Og den laver man ved at trække baglæns rundt om. Og hvis man ikke de to ender skal sidde ind til krogen. Det er lidt svært at se. Sådan så de går helt ned i en spids. Der må ikke være mellemrum imellem. Er der mellemrum imellem dem, så kan man lige tage sin tråd og lige køre en gang rundt om dubbelnøkken. Og så henover, så samler de sig. Og så kan man ellers binde den ind, hvor man vil have den.
Jeg vil gerne have den siddende hernede. Der. Og så skal jeg lige have noget dubbing på. Jeg skal lige finde min dubbing. Twister. Dubbing twister. En dubbing twister. Un momento. Jeg skal lige have dig med her. Sådan, nu er jeg tilbage. Så er jeg tilbage. Skulle lige finde min dubbing twister. En dubbing twister. Hvis ikke man kender sådan en, så er det til at twiste dubbingen. Der sidder sådan en, man kan dreje på. Ja. Den skal jeg have på min tråd her. Sådan hæng der lige på herinde i. Sådan der. Og så lader jeg lige den hænge 2 sekunder. Sådan der. Og så skal jeg finde ud af, hvad for noget dubbing jeg vil have under neden. Da jeg har sådan noget glimmer noget der, så synes jeg, det kunne være meget passende at finde et eller andet, der var tilsvarende. Der er noget, jeg har noget, har noget light bright. Det har sådan en lidt en nogenlunde samme glimmer-effekt. Så det tænker jeg godt, jeg vil have under neden. Og det man så gør med sin dubbing-lykke, det er, at man lægger sit dubbing ind i det. Lige så forsigtigt her. Ind i lykken, og så styrer man den ellers med de 2 fingre der. Og så kan man vælge at putte mere eller mindre ind, men jeg tror lige, jeg skal have lidt mere her. Når man twister det, så bliver det lidt mindre. Således, så holder jeg lige den der sammen. Drejer dubbing twisteren her lidt væk fra. Det var lidt svært at se. Og så får det snodet godt rundt. Sådan der. Jeg ved, hvad er der. Så har jeg sådan en dubbing. Normalt så vikler man den rundt om, men det jeg har tænkt mig at gøre, det er at tørne den ind, til jeg ligesom rammer dubbingen, at dubbingen kommer der. Så har jeg tænkt mig at binde den ind, lige så forsigtigt, lige en gang på den anden side, sådan der. Og så lader den hænge her bagud, så den hænger derude. Så hænger den lige bagud lidt, mens jeg binder de andre materialer på. Jeg kan godt se, at jeg putter lidt for meget dubbing på, så meget behøver man selvfølgelig ikke at bruge med det. Jeg er vant til at opbinde gedefluer, og der er det bare sådan nogle kæmpe, der er det bare kæmpe stykker. Så det er derfor, det er lidt overdrevet med materialet lige der. Men det bliver klippet af, så det gør ikke så meget her. Sådan der. Og så skal jeg have noget vinge på. Jeg bruger noget polar. Jeg tror noget polarrev. Noget naturlig hale her. Lidt stift i fjerne. Eller i fjerne i hårene. Sniv af. Og så fjerner lige det nederste under ulden her nærmest, alt det der er på de der naturlige hår der. Dem skal jeg ikke have med, jeg skal kun have de lange tykke. Nu er det lige væk fra kameraet ned i skraldespanden, men jeg tager lige fingrene og tager det værste her på og holder ude i spidserne, faktisk de hår jeg ønsker at have med dem, trykker jeg lige ind på, og så alt det løse der, det ryger lige så stille af, så man ender op med noget, der ser sådan her ud. Sådan der. Sådan der. Og det må gerne lige stikke lige lidt ud over kronen. En lille centimeters penge måske. Med de der længste stikker. Sådan der. Det binder jeg ind her. Således. Man kan vælge at... Hvis det her det er sådan tapet, ligesom det her er, så kan man vælge at lægge det baglæns. Og sikre det. Så man har en lidt tykkere vinge. Men det har jeg altså ikke tænkt mig, fordi jeg synes, der er lige lovlig meget her. Men hvis man ikke har så meget, så hvis det er tapet, så kan man altid lægge det baglæns. Skal vi altså ikke altid være så perfektionistisk. Så lukker jeg lige den til der. Sådan noget. Så vil jeg gerne have en... nu er der sådan et lidt... den kører lidt et regnbue-tema, den her flue. Så det kunne være meget lækkert med et eller andet lyserødt. Og der har jeg noget furryboo. Det er nok også lige til noget givet baitfiske. Men det er ikke så langt, og jeg kunne godt tænke mig at have det inde under, sådan lidt skjult inde under de andre vinger, sådan, så det ikke er sådan markant, men at det stadig er der, så når det løfter sig i vandet, at man kan se den lyserøde farve der. Man kan selvfølgelig altid mixe og matche farver, som man ønsker, og det er det, der er det fede ved fluebinderi. Man kan lave et, altså man kan binde en flue, og så kan man binde den i 1000 forskellige varianter. Det smider jeg ind under her, så jeg får en vinge af det også, indenunder. Og det er noget syntetisk, det her. Det suger nok ikke noget vand eller noget. Så. Det ligger derinde. Og så har jeg lidt for meget der. Nu er min saks jo væk, så det er lidt noget skidt. Lad os se, om jeg kan save det af med denne her. Det meste.
Det meste af det. Det bliver jo skjult ind under den næste og sidste vinge, der skal på her. Og den kunne jeg godt tænke mig at blive blå. Jeg bruger lige lidt ekstra tråd her. Sådan er jeg. Det kan jeg godt lide. Så jeg får bygget sådan lidt tykt hose også. Jeg må gerne have vægt foran. Så kunne jeg godt tænke mig at få noget blåt på. Der har jeg sådan en klump angel her, tror jeg det er faktisk. Og der snapper jeg lige et en lund til den. Sådan en. Så jeg lige har til at lægge dobbelt faktisk. Så tager jeg lige af her. Således. Så gør jeg det, at jeg lige trækker i det. Sådan så man får to taperede ender faktisk. Så jeg lige får det her til at være taperet også. Og det kan godt lige tage lidt tid at få viklet alle de små ud og sådan. Så det bliver nogenlunde ens. Men sådan så du har sådan en tapering i begge ender. Således. Og så lægger jeg den første her. Jeg kigger lige, hvor langt det er faktisk. Det kan se, det er meget langt, stikker meget ud over. Så der, det passer som regel med, nu kender jeg jo den der længde, at på dem her, der passer det med, at hvis jeg lægger det op, så det ligger ned til krogen. Så passer det med, at når jeg har lagt det op om øjet, hvor det også skal ligge, så bliver det godt. Og her, der går jeg på den anden side af øjet, eller på den anden side af kuglekædeøjnene, og fæstner mit materiale herude foran også. Så jeg har det på den anden side. Og sådan der. Så kører jeg lige tråden tilbage. Sådan der. Og så binder jeg lige den her. Nu glemte jeg noget. Sådan der jo. Og så skal den der ind. Der ligge. Nu blev hovedet lige en anelse for småt. Således. Der. Så var den der. Så fæstner jeg lige den med nogle gange. Sådan der. Så har jeg min dubbing siddende her tilbage. Og den har lige fået valgt der. Den har lige haft lyst til at komme en tur rundt om. Den tager vi lige rundt om. Så skulle den gerne sidde her under neden. Og så trækker jeg den op under her. Så jeg lige har en lille bane af dubbing derinde under. Så herinde imellem, så kan man lige køre sin tråd bagom sin vikkel der. Sådan der. Og lige en gang mere bagom det sidste. Sådan der. Op der. Og så burde man, hvis man har lidt gefühle her, så burde man lige kunne tage sin dubbing rundt om alle sammen her. Så man har dubbing sådan rundt om hovedet og sine små ting. Så vi har lidt ekstra. Det passer nogenlunde med den dubbing, der var. Så den har et lidt krasbørstigt hoved her. Så er det sådan set bare at binde den ind her og få fjernet sin tråd her. Sådan der. Og så kører vi bare lige en gang med en whip finish på bagsiden af kuglekædeøjnene her. Således. Lige lukker til. Sådan der. Man kan godt give det et par gange, men jeg giver dem altid super lim, så en, synes jeg, det plejer jeg aldrig at gå op, hvis jeg også får lim. Jeg drejer den lige rundt. Så ser den sådan der ud under neden, så man har sin lidt lange dubbing her, som stikker ud her foran, som kan imitere lidt ben og noget, men den glimter lidt. Nå, jeg skal lige have lim på, og så er den køreklar. Lige med under neden der. Skulle man være så uheldig at være få kørt lim i sit øje, så er det meget rart at have en sådan en lille hakkel liggende her. Sådan en lille hakkel. Så hvis der kommer lim i øjet, så skynder man sig lige at tage stammen på hakkelet ned igennem, og så lige køre op og ned to gange, bum, og så igennem. Så har hakkelet taget limen ud af øjet, og så står man ikke ude ved søen og har et øje, der er helt lukket. Således. En lille streamer, som skal prøves op i Sverige. I noget regnbuefarve. Det skal nok blive godt. Man kan altid lige tage og snippe de værste af. Og hvis man vil have, at det skal
stikke mere ud, det der dubbing, man har kørt rundt, så kan man altid lige tage sin dubbingbørste og så lige tage det ud. Men det her, det tror jeg, ser jeg ikke. Ser jeg altså ikke helt tosset ud. Den skal prøves.